Jeg kom til at tænke på noget. Det gør du altid. Kunne I godt tænke jer at se mig lave 5 vejrmøller i luften? Jamen, så skal I da få lov til at se det. Har I nogle gange også sådan, hvor det er, at I keder jer så meget, at I snakker med jer selv? Hvad skal du lave i morgen? Det samme som dig. Nå ja. Kender I det der med, hvor man sådan bare møder 2 kænguruer, og så spørger man dem for at være høflig, om de vil med hjem og have noget stegt flæsk med persillesauce og noget saftevand, og så svarer de ikke en, så man begynder bare at græde. Hej I 2 kænguruer. Jeg er lige høflig at spørge jer, om I vil med ind og have noget stegt flæsk med persillesauce og noget saftevand. Hvorfor svarer I mig ikke? Jeg har faktisk en godnathistorie, jeg lige vil fortælle jer. I bestemmer selv, om I lægger jer til at sove, men nu fortæller jeg den. Der var engang en helt normal guitar. Den var bedste venner med en Arla Kloborg-ost. Nej, hvor er vi bedste venner. Nej, juhu, ja. En dag sad de på en bænk, og så sagde guitaren... hvordan er nu den der? Nå ja. En dag sad de på en bænk, og så spurgte guitaren osten, hvad? Har du nogensinde været på en rutsjebane før? Og så svarede osten bare, nej, det har jeg ikke. Og det var så den godnathistorie. Har jeg lige nogensinde fortalt jer, at jeg kan trylle? Prøv lige at se den pakke ostehaps, der bare lige sådan står der. Hokus pokus, prøv lige sådan at blive større eller sådan noget. Har I egentlig nogensinde tænkt over, hvordan en dinosaur med bøllehat og et par Air Force vil se ud, hvis den stod ovenpå en flagstang?